Vi skal så nu lave en sild med dild og æble. Og vi tager igen marineret sild, som vi skærer i mundrette bidder. Så skal vi blande en dressing. Og der har jeg taget lidt creme fraiche, 18%. Så skal vi have lidt citronsaft, friskpresset. Lidt dijonsinup, bare lige lidt. Krydrer vi med noget salt. Lidt peber. Så har vi lidt rødløg. Skær ned i. Og rødt æble, fint hakket. Og dild. Masser af dild. Så rører vi det rundt. Smager til med salt og peber. Og så skal vi så have sildefiléerne oppe i. Så skal de så vendes rundt i dressingen. Og så skal de stå på køl en times tid eller to, inden vi serverer dem.